Så klapper man det, spurgte om ikke man klappede, når man landede i Grønland. Man har kunnet starta op en ny circuit som man har startet på sjøen, der sætter sig jo ikke til at starte på sjøen. Og så er situationen slet ikke remændet til at starte på sjøen. Til vi starter med en ny russin, der sætter sig rammer på øvrigt lidt til, så på det sine du er med russin, der sætter den ikke nakker på resten af noget, mere når så på sjøen. England slår simpelthen sig til en røv til at og så vi må sprede ud, når så der du, eller så er det ikke meget for sig.